Hej og velkommen. Det er mig, der er Cecilie. Det er mig, der er Cecilie, og det er mig, der er den her kanal. Jeg vil egentlig bare give jer et... Undskyld, jeg snakker sådan helt sort lige nu. Jeg er træt, og det har været en lang dag, så jeg er sådan lidt... her. Nå. Men jeg vil bare give jer et outfit of the day. Og 2 små tippe. Okay. Hvis vi starter med tippene. Det første, det er nemlig noget. Og nå, der er så lige sådan der. Okay. Det første, det er noget, fordi den her skjorte fra Gina Tricot har jeg købt. Jeg tror, jeg købte den i vinterferien nede i Aarhus. Men den var altså langærmet, og ja, så er det godt nok 40 der. Men der var ikke flere af min størrelse. Og jeg blev bare nødt til at have en vest. En skjorte, så jeg købte den her. Den var langærmet, og jeg synes, det var grimt, fordi den var langærmet. Så jeg klippede det. Jeg klippede ærmerne af. Nu ved jeg ikke, om I kan se det. Men jeg klippede den af. Jeg klippede ærmerne af for noget tid siden. Og så kunne jeg altså ikke finde min skjorte. Altså jeg kunne ikke finde den her. Og så fandt jeg den her i sidste uge og i dag. Fordi at jeg har klippet den meget, meget skævt. Så jeg har altså klippet den til i dag. Men det var egentlig bare til, hvis jeg har en lang skjorte, så klipper jeg så ærmerne af. Og jeg tror, jeg vil putte noget nitter eller sådan noget på dem her, fordi den var ikke så dyr. Og jeg tror, måske jeg får en skjorte i fødselsdag. Jeg har også fødselsdag på fredag, så... Og jeg skal nok lave et lille fødselsdagshård. Og skriv gerne ned i kommentar, om I har lyst til en hård, for ellers skulle jeg altså ikke til at lave den. Ej, jeg tror, jeg laver en hård alligevel. Nå. Men okay, den næste lille ting. Jeg gerne... Så lader det bare min computer gå, så kan jeg ikke rigtig... Så må jeg sammen. Nå. Men den næste lille ting, det er en halskæde. Og den her fra Pieces. Og den så jeg lavede i går aftes, sammen med min søster. Og jeg købte den, så den var... Jeg købte den sidste år, og så den er sådan pænt gammel. Hår, nu er der lige gået en knude i. Ej, der ordner jeg bare. Nå. Men det var rigtig den her farve. Sådan. Eller, det var rigtig guld. Og I kender, når man køber uægte guld, så begynder det at skrælle af. Og jeg ved ikke, om I kan se. Jo. Jeg ved ikke, om I kan se det så godt. Nå, men det er i hvert fald, der er noget af den farve, som den så begynder at få en bronzefarve, lidt grimmere bronze. Og det synes jeg var grimt. Og så jeg et eller andet med, der var en blogger, som havde skrevet, at hun også synes, det var træls. Så var der en eller anden, der skrev en kommentar om, hvad jeg kunne putte nejlak på. Så vil jeg så godt give jer det tip, hvis jeg har sådan en grim halskæde, så putte nejlak på. Og jeg puttede sølv. Og man kan jo putte, fordi og tænke så lidt over, om man måske kunne tage det med en nejlakfjerner, og så putte en skrige lyserød eller sådan noget. Men det ved jeg ikke helt. Det kunne jeg nemlig godt tænke mig at prøve. Det kunne være lidt sejt. Så tager vi lige en outfit of the day. Og jeg kan gøre lige sådan her vinkel lige. Hvis nu jeg går helt herud. Kan I høre mig? Ja. Men jeg har en vest, eller en blæser fra Seven Sisters, som jeg købte sidste år, dengang jeg var i London. Og den er rigtig fed. Den ser sort ud, og det troede jeg også, den var i butikken. Men så dengang jeg havde købt den, og kom ud, så fandt jeg ud af, at den var blå. Men det er så slet ikke noget, man lægger mærke til, medmindre man virkelig har skarpe øjne. Så har jeg en slags bordeaux-rød trøje på. Et lyse bordeaux-rød.
fra H&M, og et par shorts fra Global Funk. Jeg ved ikke, om man siger Global Funk eller Global Funk. Så det må jeg også godt lige skrive, hvis I ved. Og et par nylonstrømper fra... jeg tror, det er fra... Enten er det fra Matas eller Fakta. Og mit hår er egentlig bare en knold i siden, hvis jeg lige prøver at vende mig om. Lige om I kan se det. Men jeg har bare sat mig over i siden, og så hænger det selvfølgelig sådan hår. Og jeg synes, jeg virkelig er træls noget inde i hår, men der er ikke så meget at gøre. Det var egentlig bare det for i dag. Og jeg håber, jeg har haft en god ferie, hvis eller en god fridag. Jeg ved ikke, hvor lang tid jeg har ferie, men jeg har fri fra, eller weekend fra fredag til, altså jeg havde ikke fri fredag, men der fik jeg fri til i dag. Så jeg var heller ikke i skole i går. Jeg ved ikke, hvor mange der er det. Men det er fordi, at på lørdag, der har vi sådan noget, der hedder sommermarked på min skole. Altså den skole, jeg går på. Og så skal vi i skole, altså møde kl. 8, og det er lidt rimelig ned, når jeg holder fødselsdag. På fredag, jeg holder vores fødselsdag for venner og familie. Ja, man skal lige snakke lidt hårdt, men det er fordi, jeg er træt. Hej hej. Jeg håber, I har lidt video.